the gang, man. Den her livsstil er en krigszone. Ikke kom for chat på ignarer. Største mand i det hierarki. Ikke en lille mand kommer til dig. I handler om at grave dit våben op, og så bitch burde ikke få dig. Chatten tænker for the guys, man. Se, den her livsstil er en krigszone. Ikke kom for chat på ignarer. Han er nede. I handler om at grave dit våben op, og så bitch burde ikke få dig. Chatten tænker ud af sikring, man, så har den bare med at spille. Det er altid noget, som kan jeg bruge under. Om jeg har dig helt alene, så fortæl mig, hvad vil du med? Er dum eller blind? Der er så mange, der tror, de er gang, men kan ikke andet end at grine. Som de alle, som siger, vi tager beef med smil. Og sæt mig ting, der gør det. Begge episoder. Jeg kunne have lagt i kisten, jeg giver en dumbød for begge episoder. Og for at du står og dummer op i ansigtet. Du sagde, det kun var dig. Jeg vil fat bare. Nej. Bum, nu lurer du igen. 1,1. Bum, 1,5. Skal du blive ved? Skal du blive ved? Jeg er da ligeglad. 1,7. Skal du blive ved? I får en dumbød på 2 millioner. For en dumbød på 2 millioner. Hold dit kæft, din fucking mongo, man. Jeg er klar. Men hvis de penge, altså vi kommer til at holde jer fra fucking time til time. Nu må vi til at lægge jeres hænder. Som vi kan skåre zonen op, kan skåre penge op. Skab penge op. Hvis du ikke snart stopper med at spille flabet, ikke? Så stiger på den break til 5 millioner. Hvad så? Ja, hvad så, mand? Så, mand! Jamen, så skyd mig, mand! Du fucking hurtigt, mand! Kom ned! Kom ned, kom. Ned med, kom. Klam luderrokker, mand. Om jeg har dig pillet alene, så fortæl mig, hvad vil du mene? Er jeg dum eller ben? Der er så mange, der tror, de er gang, men kan ikke andet end at grine. Som de alle, som siger, vi tager beef med smil.